De viste sådan ægte omsorg for et menneske, de egentlig ikke kendte. Og for en familie. Der er en familie her, der har været igennem noget meget voldsomt. Så jeg følte enorm taknemmelighed. Jeg havde været her i 3 uger, små 3 uger. Se det her, Ola. Det at være eksekutiv, det handler jo om at være til stede. Det handler om at vise, hvad skal vi sige, medfølelse for andre folk. Det handler om at sætte sig i andre folks situation. Det handler om at glemme dit eget ego. Det handler om at være uselvisk. Det synes jeg er det mest eksekutive, man kan finde på. Det her med at tage telefonsamtalen og fortælle folk, at de har fået deres drømmestilling. Det er der ikke noget, der slår. Der synes jeg ligesom, at det giver mening, det hele. Det er jo faktisk den oplevelse, som er allervigtigst for os, at de har. Det er ups, eller wow, eller nå, det havde vi ikke forventet. Gode emner på banen. Det er derfor, vores kunder sidder med ved bordet. Kandidaternes oplevelse af hele processen er jo mindst lige så vigtig som kundernes. Altså kanonfedt, og alt var så professionelt, og alle forstod, hvad mit behov var, og jeg blev jo set både som person og som fagperson. Det var bare en ekstraordinær oplevelse, og det er jo det, vi gerne vil sælge på. Det at komme ud fra et assessment center og blive overrasket, det er sådan en bekræftelse på, at der stadig er noget at lære. Folk synes, vi er nogle hyggelige mennesker, det er den ene del af det, og vi er sjove at arbejde sammen med, men jeg tror også især, det er den her med, at vi er grundige. Og det kræver også lidt ekstra arbejde en gang imellem, og det kræver også, at vi nogle gange sætter større krav til folk, har sådan noget i forhold til, hvad det er, vi afleverer. Jeg har sådan lidt, skal være gennemarbejdet det hele. Jeg tror, der gik 1,5 måned. Der fandt vi så ud af, at vores søn var blevet døv af meningitten. Jeg kan tydeligt huske på hospitalet, at vi fik at vide, at det ikke var atypisk, at forældre blev opsagt, mens de var indlagte med deres børn. Det var en del af min fortælling. Det var, at jeg er ansat et sted, hvor de beholder mig. Vi er jo en branche, som består av voksne mennesker, som skal sige noget om andre menneskers fremtid. Og det er veldig få i vårt firma, som er clairvoyante. Og hvis man skal sige noget om menneskers fremtid, så må man være, jeg håper at sige, stoisk til stede. Det er det ene. Men du må også ha værktøj, som måler objektivt. Du kan ødelægge et team på en uke. Det koster en formue at ansætte forkert person. Tilgangen til andre mennesker, den tror jeg ikke nødvendigvis er noget, man bare lærer. For spørgsmålet er, om det vil føles ægte. Så jeg tror, det har noget at gøre med opdragelse, uddannelse, egne værdier. Jeg tror bare, vi har været heldige med mange af dem, vi har ansat hos os. Og heldige, kan man så sige. Vi er jo heldige, at vi har fået lov til at have dem hos os. Når tingene bliver stort og corporate, så giver det også en mindre autentisk oplevelse, fordi man ikke har de samme muligheder for at kunne gå så meget i dybden. Du får en kvalitet, du ikke ser andre steder. Du får virkelig en unik oplevelse og en unik proces. Du bliver mødt i øjenhøjde, ligegyldigt hvem du møder i huset. Alle ved, hvem du er. Alle ved, hvad dit behov er. Hvis det ikke var, fordi jeg arbejdede med mennesker, og det var meningsfyldt nok i sig selv, så er det i hvert fald at møde ind på arbejde og faktisk bruge tid med mennesker, man også holder af. Folk kommer til os, fordi de er nysgerrige. De er både nervøse og spændte. De har lyst på denne jobben. Og vi sitter der som headhunters, og vi skal vurdere de. Det er makt. Det er så mye makt at det er skummelt. Derfor så skal du være ydmyk. Derfor så skal du ha din værktøjskasse i orden. Din bakgrunn, din erfaring. Vi kan bestemme om folk skal inn i en virksomhet. Tænk på det.